Så skal vi tage godt imod Esther Heldahl. Det første tema i mit oplæg, det handler om ansvar i klimakrisen. De 2 vigtigste pointer i mit foredrag var, at det er super vigtigt, at vi går sammen i fællesskaber og kræver handling af vores politikere og de folk, der har magt i samfundet, frem for at vi bliver et op af skyld og skam over vores egen forurening. Og det andet, jeg vil sige, er, at der er ikke noget galt med at føle et ubehag over klimakrisen. Faktisk er det et sundhedstegn, og der er mange flere, der føler klimaubehag, end vi kan forestille os. Din magt ligger i dine penge på. Men han var altså rigtig bekymret over den her tendens, fordi hvis vi glemmer, at vi også er borgere, som kan faktisk stille vores politikere til ansvar, og vores rektorer på vores gymnasium, eller hvor det nu er, den magt, vi ligesom kan skubbe på, befinder sig, så får vi bare heller ikke ligesom løst de helt store tendenser, som forværrer de her miljøkriser. Så tænker jeg bare på, om du har nogle andre gode råd, end for eksempel at medtage i sådan en forening. Altså sådan, fordi nogle gange kan det også godt være lidt tidskrævende, og måske også kan man godt have lidt en følelse af at sidde og arbejde virkelig meget på noget, som måske ikke rækker ud til sådan mega mange, eller sådan har den store indflydelse på det. Ja, rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, jeg selv havde meget sådan en følelse inden den grønne ungdomsbevægelse. Ofte når vi hører sådan nogle klimaforedrag, så sidder jeg tilbage med en følelse af afmagt, og det hele bare er håbløst, og jeg alligevel ikke kan gøre nogen forskel. Men jeg synes, at Esther var god til at skabe nogle mere optimistiske og positive følelser, hvor man fik lidt mere håb om, at man kunne vende sine vrede og frustrationer fra sig selv mod politikere og strukturer, og dermed bruge dem mere konstruktivt og rent faktisk skabe nogle forandringer. Vi skal skrive en reflekterende artikel om følelser i klimakrisen, og jeg føler, at det her foredrag det har klædt mig på til at kunne skrive om, hvilke følelser jeg har, og hvordan jeg kan bruge dem til at skabe nogle konstruktive forandringer.